Endnu en YouTuber? Ja, selvfølgelig. Så også mange... Men det må vi lige tage. Ja, det er sygt. Det er der, der er flest overlevelses... Jo, det kan være, det fælder godt. Jeg ser jo også det der overvågning af folk. Den lampe, jeg har, ham der har lavet den lampe, jeg har over spisebordet. De der lamper der. Det er sådan en rigtig fotomodelblogger. Eller sådan en. Hvad mener du? Det er en særlig god linse, det der. Det er købt til mit analogkamera, der var 1,7. Det betyder, at det kan gå længere ned. Det betyder, at det kan gå længere ned i lys, at det kan indtage mindre lys. Se, de smiler og er glade. Kan du prøve? Nej, det må de jo gerne, men jeg har ikke, fordi det er meget. Det er 6 er det højeste, plus 10 starten på løbet. Eller French fry. Kan du ikke tage alle slet? Du må ikke tage sådan. Men det står sgu da ikke på. Jo. Okay. Så var en pdf som en kyllingesuppe. Så er der tortelli med... Men det er noget med kødsovs. Det er nok det, vi fik i går. Spil sej. Det jeg har er Zero Coke. Yes. Coca-Cola. Coke, Zero. Super cook. Var det 0 kroner? Fedt, mand. Brian top. Du kan ikke gå ned i terning, den her tegning. Det kunne være hyggeligt, jeg går seng. Stille og roligt. Fedt og roligt. Hvem var det, der har været... Ej, jeg håber, vi kan finde hen. Er det den rigtige vej, vi går nu? Ej, får vi bilen nu? Nej, nu virker det ikke. Det er dig, mand. Må også se det. Vi har jo ikke fundet den der walkie-talkie, det var væk. Nu tror jeg, der har taget den. Men jeg tror, den skulle opleves. Tro og tro, det er ikke godt nok. Jo, jeg har ikke mit kamera. Men gør der noget? Det er om morgenen. Det er Buenos Aires. Buenos Aires. Nej. Skål. Hold nu kæft derovre. Der kom de, mand. Wow. Jeg skal også bare lige huske, at jeg også lige skal forklare, hvad fanden vi laver, fordi at jeg har ikke rigtig snakket til kameraet endnu. Så er vi nået til, jeg ved ikke engang, hvad det her sted hedder. Hvad hedder det? Kig herovre. Det er fucking Monte Carlo. Er vi er i Monte Carlo og skal drikke rødvin. Hvad? Skal vi ikke? Jo, vi skal. Jeg kan ikke rigtig lide rødvin, men nu må vi se, hvor godt det skulle være her i Monte Carlo. Hvad er vi ude at se? Vi er ude at se. Martin, hvad hedder det sted, vi er? Monte Carlo. Monte Carlo. Vi er i Monte Carlo og skal drikke rødvin. Jamen, det er derfor, jeg siger som om, det hedder noget andet. Hvad der står i din holdning? Buono Micro. Et eller andet Buono Micro. Og hvad skal vi her? Vi skal drikke rødvin. Ej, det er rødvin, vi skal drikke. Ja, det er kun røde druer, jeg har set. Der sidder jeg godt. Human Legends. Human Legends. And then we design also just first and then lunch. Ne ho aperto un altro. We produce like maximum 600-700 little bottles like that per year. From champagne to the same method as champagne or... Actually not. Those are the two main methods to produce sparkling in part of Italy. Or you can have the alternative, and they are both brut. So between, so in terms of bar, I'm refreshing. Food, so not also an alternative to beer. Very mild. Exactly. This is so good. Det er det samme som jeres. Det er virkelig god. Jeg prøver at få en flaske. Skal det nok ikke være to flasker? Skal det nok ikke være en Lige nu der smager vi en Pinot Blanc, og den er så god. Du kan godt svile med den der hvide. Jo, den er mega god. Helt vildt god. Martin og Emma. Ja. Tjekker vi promille. Alkohol sidder vel ikke i røret nu, vel? Altså nærmest. 0,0.
Jeg tror, den er... Emma, du bliver skidefuld ligesom mig, når vi drikker. Jeg kan dig, der Ja, det er meget fint, Lina. Hvad hedder Brian? Hvis jeg andet, så bare for sjov. Jeg kan godt, altså jeg kan godt køre bil. 0,1. 0,17. Ja, du kan godt køre bil. Jeg gætter på Emma, der er vi oppe på 3 stykker, tror jeg. Ej, nu holder jeg. Hvordan tænder man den? Det er en sjov lille gemme. 0,15. Din er højere end min. Jeg sidder og hældt alle mine vin over på Gustav. Okay, så derfor. Jeg gemmer min nede i mit punkt, det kan man vel godt, ikke? Det var lavt. Jo. Ja, det er ikke gud. Flapper jo for fanden. Det er den til monstykket. Puh. Det er den, der slår i den. Vi har det samme. Twinsies. Så jeg er faktisk den der fruesvinder. Ej, hvor meget har du, skat? Skal vi ræse nu? Du skal ikke kunne. Hvor meget har du? 0,45, så jeg kan lige på. Hvad er din? Det er bedst 0,0. Jeg har heller ikke så meget til det. Det er jo plastik. Bare lige lidt sammen. Vi har 3 forskellige. Hvorfor bruger du chipskålen, så kan vi få chips? Hvad var det? Kan du ikke få filmet om det? Nej, Gustav. Kan vi lige gå en tur i skoven, eller hvad? Skal vi lige til? Det kunne godt være sødere. Den kunne godt være sødere. Jeg giver den også 7 ud af 10. Gør det? Den er dullig. Ja. Hvad giver du? Ej, hvor ulækkert. Jamen, du har smagt den. Og du skal da ikke sparke til den. Det kan jeg da i hvert fald. Så tager vi. Hvad var det her for? Du ikke sparke til den. Så kommer den ikke dårlige. Hvad var det her? Det var Hugo. Hugo. Skal have en have og bare kan skyde alt, der går ind i haven, skal bare slås ihjel. Spar Gustav. Den er god. Ja, den er god. Ja, jeg giver den også 9 ud. Det kæreste har det. Er der pølse i? Som gør lige en totalt med dit. Det er sådan en, man ikke skal diskutere med. Hvad har du købt? Jeg har købt en trøje, hvor der står I love Luca, fordi min bedste ven han hedder Lukas, så tænker du på en sjov. Ej, hvor fedt. Må vi se? Den er pakket rigtig fint ind, så jeg tager den. Ja, okay. Men I kan forestille Fair jer enough. den. Forestil dig en hvid t-shirt. Øj, der er is. Der er is. Siger, der er ice cream. Hvad med jer? Hvis det er pizza, så gider jeg ikke spise det. Det glæder mig mest til mig, så den bliver solskål dem. Hvor er vi nu? Et hemmeligt sted. Vi er i Luki. Vi er i Luca. I kan måske fortælle os, hvor vi er henne. Vi er i Luca, eller... Ej, så der går nogen deroppe. Det vil jeg også gerne. De troede, du var en pige. Du ligner også lidt en pige. Så var han så de der store smukke krøller, de troede, han var en pige, og en pige og en dreng. Nej, jeg vidste ikke, hvad jeg ville dengang min seksualitet. Han er flydende. Der sagde du, at Yay. For lækker Aperol, som jeg er lidt langsom til at drikke. Er der nogen, der får øl? så er det bare at drikke på toppen, så bliver den bedre og bedre, eller hvad der kommer. Altså spiser I sammen med en drink? I spiser med drink. I drikker drinks, mens I spiser. Det har jeg aldrig prøvet. Er det bedste af drinksene, jeg sidder i dag, eller bare... Jeg har fået en rigtig dårlig bil. Den er ikke dårlig, men... Tobias! Vi skal altså skåle på italiensk. Tobias, kig lige herhen. Yes. Det har jeg lært at filtrere. Og det snakker jo hele tiden. Så har vi filter, der kan tage det. Buongiorno. Filmer den? Vi skal tage nogle bongs. Jeg tror ikke, man kan tænde lyset derude, så der må bare være lidt dårligt lys, mens jeg tager en bong. Eller ligner du kun mig og Carla, men vi kan nok også godt få Emma til det, kan vi ikke?
så svært. Jeg vil åbne den hele vejen. I did it! Carla kommer lige om lidt. Jeg tror den... Ja. Hej. Jeg skal også tage en bong nu. Jeg skal tage en orphan bong, altså alene. Og Ida har lavet det her fine setup, så I kan følge med. Jeg har aldrig sådan en bong alene. Okay. Fanden i helvede. Ej. Ej, det var ikke sjovt. Så opdatering på The Gals, der har taget ølbang. Har I det godt? Vi har det fucking godt. Vi har en bugo. Fantastisk. Og senere så tager vi en bong til. Ja, det bliver i hvert fald uden mig. Jeg sagde til videoen, at Emma kommer over og tager en bong, så jeg synes, du tager en bong. Ja, det gør jeg ikke. Jeg holder mig til min lemon vodka her. Vi har det. Jeg har drukket en, og jeg har det fremragende. Vi har 2 bugo. Det er så fandens hot. Hvor skal vi hen i aften? Svar på spørgsmål. La Bohème. Opera. Vi skal ind og se Opera, La Bohème. Vi hører en sjov joke. Vi hører en sjov joke. Ja, kom med det. Tobias, fortæl en. Tobias, fortæl en. Fortæl. En joke? Ja. Der var en gang et tvillingepar. De var veninde. Den ene. Det var lillebror. Martin. Hold kæft, en dårlig joke. Hængefeber. Prøv at se bjerget. Prøv bare lige at kigge op på bjerget. Ja, hvad er det fint? Ej, Peter Beto mig godt. Jeg har en meget vis hjerne. Det er mig, der skal tage mig og jer alle sammen små børn. Man kan ikke være vis i hjernen. Man kan være gammel i hjernen. Ja, det er senil. Det er bare for lige for. Jeg skal have en lille skid på, når jeg skal hjem og se en koncert. Det er lige den der bord der. Jeg skal hjem og passe på. Det er 2,5 timer. Okay, klar det. Jeg kan da godt. Jeg siger ikke, jeg skal drikke så meget som dig. Jeg siger, hvis jeg sørger for, at jeg får lidt skid på, ligesom Jeg skal dig, nok sørge for, at du kommer hjem. Jeg skal nok sørge for. I det mindste, så drikker jeg på en aften, hvor jeg ved, at jeg ikke skal noget dagen efter. Det gør jeg også altid. De tager sgu chancer hernede. Så jeg er næsten ikke fast. Sig det lige igen. Det er Puccinis eget klaver, som man har skrevet toner på. Man kan rigtig se røreaftrykket der. Der har vi et kostume, der kommer op fra det stykke La Bohème, som er det, vi skal ind og se i aften. Og stå foran. Men vi skal lige spørge, hvad ellers der er flere. Du ser lidt gay ud, når den er lidt langt nede, den der skat. Bare lige så du ved det. Ja. Og jeg ved ikke, hvor det er. Ja. Okay, det er sådan, det ser ud. Er vi klar? Martin og Gustav? Ready? Det er jo Gustavs drøm. Er det det? Ja. Og det er ret nyt, det Er du klar, Bettina? Ja. Er I andre klar? Husk lige at tage mobilen på lydløsningen. Så i aften der er det bare mig og Martin og Tobias og Freja, der skal hygge alle 4 sammen og drikke noget vin og spise noget sandwich fra ting, vi har købt i supermarkedet. Det bliver så hyggeligt. I skal ikke kigge på mig, jeg skal bare hygge jer. Men ikke hygge jer grimt.
Så jeg skulle i... Skål nu! Skål! Så er det næsten over. Det skal jeg tjene. Det er bare smække ud på den. Bare give den over sådan. Det er jo en meget elegant dyr, ikke? Nej, Den er kun vild med din. Nej, den er kun vild med din. Samtidig. Det er kun din, den sætter sig på. Bare smæk den en over i hjernen. Du kan bare tage den og lukke over den på. Hvad? Tag den sikken over. Ja, hvis det er uheld, så får det. Jeg fik den der nu. Hænger du i sådan en, så og halsen bliver længere og længere. Men det var de rigtige Jan for fanden. Det var de rigtige torturinstrumenter, vi havde længere. Det var så skat, kig lige på mig. Kig lige på mig. Skat, det var de rigtige torturinstrumenter, de havde længere. Skat, gider du lige kigge på mig? Det var det, de havde. Nej, for jeg synes, det var spændende. Nej, Men det blev jeg fik kvalme efter en halv. Men det er Lige se outfittet of the day. Hvorfor? Lever du ikke, eller hvad, mand? Kom nu, lev nu lidt. Jeg har ikke. Det gjorde jeg lover dig, Martin. Det gjorde jeg i år. Hvad vil du sige? Jeg synes, du skulle lave et fit check. Bare så bare sådan her. Det her det er mit outfit. Det kommer fra en til. Det er bare, hvis man har drukket vanvittigt meget, så tror jeg, den kører. Men det har jeg. Nej. Jo, yes. Prøver jeg. Ikke i dag. Gustav, han sagde 1,5. Går det godt i det? Skal du have ikke Gustav? Tell me about your drink. Okay, så 3. Emma, er det til alle ishallen? Ja, kom så. Er I klar? Nej. På video. 3, 2, 1, nu! Så dig, Freja. Bund. 3, 2, 1, bund! Woo, ja, kom så! Bund! Nej, stop. Det handler jo ikke. Det går ikke. Det går ikke. Her, vi skal da hygge. Vi er da bare nogle supportive girlies. Vi er supportive girls. Vi er så supportive. Nej, de fylder så meget i. Og min anden veninde, hun tager halvdelen af det. Det er ulækkert. Hold da op. Det var bare sådan, vi plejer. Det er sgu godt gået, det der. Unge mennesker. Og i Danmark er jo ikke. Vi er jo ikke alkoholikere. Din svigermor drikker ikke. Ej, skat, kig lige på mig. Kig lige på mig. Ej, prøv at se mig. Gør du dumt? Ej, prøv at se mig. Ej, prøv at se mig. Oh my god. Ej, I er så fjerne. Har du det sjovt endnu? Jeg tror, jeg er den mest ædru her i selskabet. Jeg er den mest fornuftige. Nu skal du så ikke Skat, kig lige på mig. Kig lige på mig. med os andre. Hej Emma. Hej. Har du en god aften? Jeg har en fantastisk aften. Jeg glæder mig. Nej, jeg er faktisk overhovedet ikke fuld. Hun drikker vand. Det kan jeg godt Jeg forstå. ser mig frem til at redigere alt det her. Fantastiske. Det var det. Hej Talia. Tak for turen. Vi har ventet på bagagen i 100 år, den kommer ikke.